Velkommen til Path of Manliness. Jeg hedder Paul Robson, og det her er en samtale med Asger Garde. Asger Garde er, hvad jeg vil sige, den skarpeste stemme i debatten i dag omkring mænd, maskulinitet, patriarkatet, feminisme, alle de her emner. Han har skrevet en bog, der hedder Mand, kend din styrker, og jeg synes, han er en ekstremt fornuftig mand. Virkelig siger nogle kloge ting og står fast på nogle holdninger, hvor folk bliver helt vilde nogle gange og meget provokeret om alt det, han gør. Jeg tror ikke, han prøver at provokere folk, men han siger bare sandheden. Og det er forfriskende at sige. Han er en ateist, tror på videnskab, så ikke det samme som mig. Men kom med en post her til påske, hvor han skrev en masse med en citat fra Bibelen om sandheden vil sætte dig fri. Og skrev faktisk, at han egentlig levede som om Gud eksisterer, selvom han tror, at det er en illusion. Det synes jeg var lidt af en mærkelig, paradoksalt, nærmest selvmodsigende ting, at han sagde. Så jeg rækkede faktisk ud til Asger og spurgte ham, om vi kunne få en samtale. Jeg har længe syntes, at det kunne være sjovt at tale sammen med ham. Og det siger han ja til. Så det blev til faktisk en team samtale, og jeg synes, vi virkelig kom godt rundt omkring en masse emner. Der er rigtig meget, vi er enige omkring, og så faktisk ret meget, som vi ikke ser på præcis samme måde. Så jeg er rigtig glad for at kunne dele det med her, og Asger og jeg talt om, at vi nok tager en opfølgende samtale en senere gang igen for at fortsætte. Så værsgo! Velkommen til Path of Manliness på dansk. Dejligt at have dig med her for en samtale om nogle af de store emner. Tak skal du have. Godt. Og tak for den store, gode velkomst og store ros. Ja. Så kan du starte med at fortælle lidt omkring, for dem, der måske ikke kender så meget til dig, hvor kommer det fra, at du bliver engageret i det her emner med mænd og maskulinitet, og måske også give os baggrunden for den bog, Mand, kend din styrker, som du har skrevet? Ja, jeg tror, der er tre baggrunde for den, at jeg begyndte at skrive den. Den første er, at jeg har i grunden altid selv, fra jeg var 18 år eller noget af den stil, forsøgte at arbejde med min egen maskulinitet, forstået på den måde, at når jeg mødte nogle mænd, der var åbenlyst mere maskuline end mig, så tænkte jeg, at jeg vil godt være mere som dem. Jeg kommer fra et, relativt kulturradikalt miljø, men forholdsvis feministisk mor og København og filmbranchen, så jeg kommer fra det bløde område, moderne område. Mm-hmm. Og så jeg kunne godt bare se, at der var nogle ting, der blev der midt 20'erne, at der er noget, der ikke fungerede for mig i forhold til at være så maskulin, som jeg gerne ville være. Mm-hmm. Jeg var for blød og for venlig og for eftergivende og den slags ting. Så det var den ene ting. Mm-hmm. Og det kom så også især til udtryk af med min ægteskab, som endte i en fornemmelse af, at jeg havde mistet mig selv i den proces, og har en tendens til at miste mig selv i forhold til kvinder, eller havde en tendens til at miste mig selv i forhold til kvinder. Så den dynamik i forhold til feminin og maskulinitet, synes jeg ikke, jeg var særlig god til. Mm-hmm. Kan vi lige præcisere allerede her, tænker jeg, hvad mener du så med maskulin? Fordi når du siger for blød, for venlig, betyder det så, at maskulin, det betyder, at du er hård og aggressiv, eller hvad mener du egentlig med maskulin? Nej, overhovedet ikke, men jeg tror, vores generation, det ved ikke, min generation i hvert fald, vi er lidt vokset op med den første, altså den anden bølge feminisme, og vi har lært, synes jeg, fra starten af, det hvor jeg kom fra, at man at kvinder havde ret, og mænd havde lidt ødelagt verden, og vi skulle tale pænt til kvinder, og vi skulle sådan sørge for, at de havde det godt, og mænd var sgu også lidt problematiske, og vi var lidt primitive. Ja. Så der var hele tiden den der ikke underkastelse, det er for meget, men man skulle hele tiden finde kompromiser og være sød og være den rare. Det var sådan den verden, jeg personligt i hvert fald synes, jeg voksede op i den kultur, jeg voksede op i. Og så finder man ud af jo så, når man bliver gift, at den magtkamp, der er mellem mænd og kvinder, som kan sagtens være en sund magtkamp, men så hvis man hele tiden går på kompromis, hele tiden tilpasser sig, så ender man før eller siden man mister sig selv. Og modsætningen er jo på ingen måde at være en tyran. Modsætningen er at hvile med i sig selv og sætte nogle sunde rammer, både for sig selv og for forholdet generelt, så der er en dynamik, der bevares, så begge parter kan trives. Og den kunne jeg se især, da jeg mistede mit ægteskab derfra. Jeg var gift fra jeg var 30 til 40,
og kunne efterhånden, da jeg var 40, ikke genkende mig selv. Altså jeg havde næsten mistet evnen til at købe mit eget tøj, fordi jeg tænkte over, hvad vil min kone egentlig sige til det her. Og det er ikke noget galt med hende sådan set, men den dynamik var forsvundet. Ikke? Ja. Kunne man sige, at i Skandinavien, i Vesteuropa, i vores civilisation måske, har mænd mistet evnen til at være hoved eller leder for deres familie, så som den stort set altid har været i alle civilisationer, og faktisk bliver en lille smule lidt skødehunden, eller måske mor nummer 2 i familien, der bare ikke har bryster, og virkelig havde brug for at få deres nosser tilbage. Og det var det, du opdagede. Kunne man sige bare det at sige, at en mand skal være lederen i familien, eller sætte ramme familien, er jo noget, der i grunden stadigvæk nu under nok skuer lidt i mine ører, fordi det er meget sådan, det virker meget reaktionært gammeldags at sige det, men det viser sig nok, at det er mange kvinder faktisk også savner, og mænd har glemt, hvordan man er. Mange mænd har glemt, hvordan det er at være en god leder i et parforhold, tror jeg. Det var den ene ting, det var den der ægteskabelige mand-kvinde-balance, og den anden ting var, jeg har selv to drenge, og da jeg blev skilt, de var så tidlige teenager, og jeg voksede op med dem inde i København, på Frederiksberg, i delelejligheder. Jeg boede i en lejlighed, min ekskone boede i en anden. Og så gik det op på, hvad laver man egentlig med drenge i byen, som ikke er enten underholdning, eller lege, eller se tv, eller spille spil, eller bygge Lego, og der var mange gode ting, og jeg synes, det er meget sammen med mine drenge, sådan set, men ikke med rigtig sådan maskuline ting, fordi hvis man boede på en gård, som du så gør, så kunne man lave hegnspæle, man kunne reparere, man kunne lære at male, man kunne lære, og jeg ved, du har får, man kunne lære at slagte får, man kunne lære at gøre alt muligt praktisk arbejde, som man kunne, og jeg har fundet ud af, at det er en ting, som mænd bedst gør sammen. Mænd er bedst sammen, når de lærer ting, og når de gør ting sammen. Og især den der fader-søn-relation, som er hvordan verden fungerer. Man kan få lære noget i bøger, og man kan have det godt sammen, og man kan have gode samtaler. Men mænd og drenge, og især fædre og sønner, fungerer nok bedst ved at faren viser, hvordan man er mand. Både i forhold til kvinder, men også i forhold til, hvordan verden virker helt generelt. Ikke? Fordi vi er jo stadigvæk aber til en vis grad, som ser, hvordan andre aber gør. Det er der, hvor vi så går helt galt. Og hvor vi starter fra, så har vi den der, vi lærer bedst ved at se, hvad andre gør. Ja. Så det gav mig sådan en, hvordan fanden, så jeg havde faktisk først lyst til at skrive en bog om, hvordan opdrager man drengebørn, og hvordan fanden skaber man gode mænd. Og den sidste ting var, at jeg kom jo som sagt for at være radikale venstre, som jeg har stemt på det meste af mit liv. Og så i 2015 blev jeg mere borgerlig og kom ind i politik i 2018. Og der kom jeg ind på højrefløjen i Blå Blok og arbejdede på Christiansborg. Især med ligestilling og mænd og ligestilling. Og der gik det op for mig, den samfundsmæssige uretfærdighed, der på mange måder er mod mænd. Det var især i forhold til familieretshuset. Også i forhold til de mange penge og midler, som kvindeorganisationer får, hvor mænd ikke får nogen. Kvindeorganisationer får 1 milliard kroner om året cirka, og mandlige organisationer får cirka 0 kroner. Der var kønsforskel på voldsoffre, det vil sige kvindelige ofre på partnervold fik masser af hjælp, mandlige ofre på partnervold, som er næsten lige så meget som kvinder, de får ikke noget hjælp. Så der var sådan i samfundet kunne se en stor uretfærdighed mellem køn, samtidig med, at vi mest talte om, at det var uretfærdigt for kvinder. Og jeg har bildet mig ind sådan en relativt stor retfærdighedssans, og det var dybt beskæmmende at se den, synes jeg, generelle uretfærdighed, der er mod mænd i samfundet, og så det angreb på maskulinitet, vi har set i endnu højere grad her de sidste par år med det angreb på det, man kalder manusfæren eller maskulinitet, og hvor der i grunden man udskammer mænd i ret bredt omfang i medier og i politik. Så de 3 ting gjorde, at jeg synes, hvordan fanden bliver man mand i dag? Hvordan er man mand? Og så forsøgte jeg at skrive den sammen med andre mænd, fordi der var den her Kvinde kendt din krop-bog, som jo er skrevet af en flok kvinder sammen, hvor de havde bidraget med hver deres ting. Så jeg vil gøre det samme med en mandebog, og det er også derfor, det hedder Mand kendt din styrke, det er en spejling af den. Men jeg kunne ikke finde nogen mænd
som havde tid til at sætte sig ned i så lang tid og skrive den. Jeg kender fitnessfolk og madfolk og eksperter på alle mulige områder, men de har alle sammen succes. Så de har ikke tid til at hive 4 måneder ud af kalenderen og skrive en bog, hvor man i praksis ikke tjener en krone på det, kan man sige. Ja. Og så tænkte jeg, så må jeg hellere skrive den selv, og så havde jeg en kollega, Alexander Christiansen, som jeg så skrev den sammen med, og jeg var den, der mest skrev, og han var mest den, der sådan var teoretikeren og holdt mig i ørerne, og jeg var den, der forskede eller skrev i alle mulige retninger, så hjalp han med at holde det sammen. Ikke? Så det er de 3 ting, der kommer fra min eget faderskab, og min egen forhold, min egen maskulinitetskamp, og så den politiske, synes jeg, uretfærdighed, der er mod mænd. Hvad vil du sige for en mand til at kende sine styrker, en ung mand især? Hvad skal han gøre? Hvad skal han være opmærksom på? Hvor skal han kigge for at være kernen i bogen? Det er enormt svært at være konkret med, at en ung mand skal gøre i dag, udover at læse min bog og tale med sådan nogen som dig, og tale med de andre mænd, der er, fordi den maskulinitet er svært. Nu skal lige tilbage. Det er nemmere at være kvinde, det er ikke sådan ment. Kvinder er mere naturlige, hvordan de er. Mænd skal skabes. Mænd skal blive til noget ved at gøre noget. Hvis en mand ikke gør noget, bliver han en tabermand. Så mænd skal bygges op. Og for at man kan det, skal der for det første være nogle rollemodeller, og for det andet skal der være en belønning for at blive det. Fordi det er ikke nemt at blive en mand, det er ikke nemt at træne en time om dagen, det er ikke nemt at være disciplineret, det er ikke nemt at lære de ting, man skal lære, det er ikke nemt at være leder, og styre sin krop, og kunne styre sin hverdag. Og hvis der samtidig ikke er nogle rollemodeller, hvem skal man efterligne? Hvem er de idealer, vi efterligner? Og det har altid været faderen, for eksempel, eller soldaterkammerater, ting så. Ja. Og så har vi samtidig en verden, hvor maskulinitet er udskammet, og endnu værre har vi en modernitet, som gør, som er blevet feminiseret, fordi vi sidder og tæller på skærme her. Mit job er kommunikation og samtale og dialog. Mange job er jo kvindejob, forstå på den måde, at det er noget med at tale og netværke og socialisere sig ting. Så de klassiske mandejob, krig, beskyttelse, byggeri, de findes ikke rigtigt. Når vi flytter ind mod byerne, så er det sådan lidt mere en feminiseret verden, vi agerer, hvor man taler sammen. Og det er der mange fordele ved. Men man mangler vildskaben, og det er ikke nogen naturlig måde, hvor man bliver mand på. Hvis du går ud i savannen på en jeres samlergruppe, så bliver man nødt til at blive mand meget hurtigt, fordi ellers dør man. Så på den måde er det enormt svært, og det skal være så hvis man vil blive en stærkere mand, så skal man ville det. Men for at man kan ville det, skal man vide, at det er et problem, og man skal være det. Det går så langt at sige, at det er ikke engang, fordi vi mangler rollemodeller, det er ikke engang, fordi vi mangler vejledning, men det er faktisk en kultur, som er i gang med at fordreje, inverte, forvirre og direkte sådan fuldstændig vende på hovedet op og ned i forhold til, hvordan man skal være en mand. Det råd, jeg ser til unge mænd i dag, er præcis nærmest modsatte af, hvad du siger. Det hele handler om i virkeligheden, at mennesket, hvis jeg skal bund og grund sige det, skal være mere som kvinder. Og kvinder skal derimod være meget mere som mænd. De skal være ledere, de skal være ansvarlige, de skal være stærke, og de skal være uafhængige af andre. De skal ud og kæmpe i krig, og sådan nogle ting. Hvor mændene, det handler om, at de skal være og tale om deres følelser, og de skal alt det her meget, meget bløde ting. Og sådan, jeg går fuldstændig ind for, at en mand har en eller to rigtig gode venner, hvor han kan snakke med om alt, og fortælle om alle de ting, der gør ham ondt. Det er faktisk en nødvendighed for at være en stærk mand. Men det her med, at mennesker nu, især på social media, begynder at sådan hælde alle deres følelser ud om, alle deres traumer og sådan nogle ting, der er faktisk overhovedet ikke nogen, der nogensinde finder det tiltrækkende. Og jeg tror, især kvinder, er det bare sådan, de bliver forkvalme af det fra sådan en mand. Han gør i hvert fald ikke sådan nogle tjenester, både på arbejdsmarkedet, finde en partner, noget som helst. Så vi gør virkelig en bjørnetjeneste for unge mænd lige nu i den her samfund i dag. Direkte at forvirre dem og vende ting på op og ned. Ja. Altså, vi har skabt en kognitiv dissonans over hovedet på folk. Vi har gjort folk utilpas med, hvad de er. For du bliver helt præcis, hvad du siger. Vi har sagt til mænd, de skal være mere feminine, og vi har sagt til kvinder, de skal være mere maskuline. Og det vil sige, både mænd og kvinder har det mærkbart dårligt i dag. Kvinder har mere stress, og kvinder har flere mentale udfordringer, og de er nervøse, og de har mental load.
og mænd ved ikke, hvor de er, og mænd har dårlig livskvalitet og lavere testosteron, ting og sager. Så vi har simpelthen ødelagt den sunde maskulinitet, og vi har ødelagt den sunde feminitet. Så vi gør mænd til dårlige kvinder, og vi gør kvinder til dårlige mænd, om man så må sige. Ja. Så Asger, grunden til, at jeg foreslår den her samtale i virkeligheden, det var, fordi jeg har fulgt med i det noget tid, og så her lige omkring påsketiden, så postede du noget, og jeg tror faktisk, hvis det er okay, så vil jeg lige dele min skærm med dig, fordi så kan jeg vise og lige læse op, hvad du har skrevet her. Måske kan du se den her nu. Så du skriver i en post til påske: jeg er ikke religiøs, jeg er hardcore videnskabelig. Det skal lige nævnes, for jeg læser det her. Jeg er ortodox kristen, hvis der er nogen, der ser med og ikke ved det. Helt kernen i min verdenssyn, i mit liv, i min parforhold med min kone, det er, at jeg tror på Gud, og Gud er i centrum i alt, hvad jeg gør. Altså, det var meget interessant for mig at læse det her. Så du siger her, du er kort i perioden været, hvad man kalder aktiv ateist, og så de sidste 5 til 10 år er det gået op, at kristendom har betydet meget for udvikling af vores kultur, og vores tanker og værdier er præget af kristendommen. Jeg ved ikke, om jeg skal læse det hele, men jeg synes, det var en meget interessant sådan tekst, hvor du kom til det her citat: the truth will set you free, og værdien af sandheden. Og det var bare, kan du sige lidt mere omkring måske baggrunden for, at du lavede den her post, og hvorfor, og hvad dine tanker var bag det, og hvordan du får det til at hænge sammen med at være hardcore videnskabelig, og så også se på kristendom på den her måde? Ja, det er sjovt. Jeg kan ikke huske det præcise årsag, men jeg tror måske, det var for... Jeg har sikkert sagt noget, som folk var blevet sure over. Jeg kan ikke huske, om det var min post om det der seksuelle markedsværdi i forhold til kvindelige politikere. Ja. Det var det nok, fordi valget var i slutningen af marts, så det var det nok. Jeg fik en shitstorm jo af den anden verden, der sagde, at smukke unge kvinder har en fordel, blandt andet i politik. Mm-hmm. Og så var jeg på forsiden af alle, og det er et faktum, som alle med nogenlunde respekt for sig selv ved er rigtigt, at unge smukke kvinder... Jeg har også en skummet fortid i det radikale venstre, og jeg kan huske, at vi talte om det alle sammen, at den første kvinde på listen, hun får en masse fri stemme i det radikale venstre. Præcis. Alle, der måske kandidater ved det, vi ser det på alle tv-værter, alle sammen, man har altid det, der hedder pretty privilege. Så for mig var det fuldstændig banal ting at sige, så jeg blev faktisk ret overrasket over, at det fik den kæmpe reaktion, for det er jo en banal sandhed. Det svarer til at sige, at mænd er højere end kvinder. Altså det var fuldstændig banalt. Ja. Og så fik jeg helt den der shitstorm der, og det var så, hvad det er. Men generelt har det jo præget mit liv et stykke tid, fordi også når man bliver borgerlig og går fra radikale venstre og bliver borgerlig, og man taler andre ting, så er der mange, der synes, man er ond. Altså når man siger ting som at bare det, at mænd skal tage mere lederskab, så bliver det fortolket som, at man hader kvinder. Mm-hmm. Når jeg taler om mænds dårlige natur, så er det okay. Når man taler om kvinders negative natur, så er man ond. Når man taler om, at staten skal måske være mindre, så er man ond, fordi så tror man, at man gerne vil have, at folk skal dø på gaden. Ja. Og jeg synes egentlig, at jeg forsøger at tale pænt og basere det, jeg taler om på statistik og viden og kilder. Jeg kan tage fejl på alle mulige måder, fordi viden og data er kompliceret og verden er svært. Men hvor kom kristendommen så ind i billedet? Og så var det fordi det var påske. Ja. Og så jeg ved ikke, jeg tror, jeg har set noget med kristendommen eller et eller andet. Og så på den måde, at jeg har en god veninde, som jeg har talt med det om, med sandheden er, hun er mere troende, at hun forsøger at blive troende. Så jeg har nogle samtaler med hende om, at hendes proces om at forsøge at blive mere troende. Og vi begge sådan, hun er også en sandhedsmenneske, ikke? Så det var den. Og så kom jeg også til at tænke på, at der er en Jim Carrey-film fra Liar, hvis du har set den, And the truth shall set you free, hvor han kan ikke lyve. Så der er også mange ting, der gav mening, synes jeg, i forhold til, hvor jeg var som menneske, og al den modstand, jeg mødte fra snart sagt ret mange, vil jeg sige, på forskellige områder. Ikke? Okay. Så jeg tror, det var den frigør, altså så simpelthen så er det sådan min måde at sige på, jeg kan godt være, jeg synes, jeg er alt muligt, men jeg bliver nødt til at sige, hvad jeg mener er sandt. Det er min raison d'être, var det, vil jeg sige, for det, ikke? Okay. Så jeg synes, det var den her sætning her med slutningen, som fangede mig min interesse mest, og man kunne i hvert fald
jeg tænker, du har selv måske gået med på, at det er noget paradoksalt, eller måske selvmodsigende her, eller noget, så jeg kan bare give dig lov til at sådan sige, du siger, jeg er stadig ateist, også her i påsken, men at forsøge at leve, som om det er en Gud. Ja, det er nok en illusion, men den illusion, jeg aktivt vælger at leve i. Hvad mener du med det? Jeg synes, den er lige frem. Jeg tror, det er egentlig også, som Jordan Peterson har sagt nogle gange. Så, altså, fordi det kristne... Jeg i processen med bogen har jeg læst masser af mennesker, også om fortidsmennesker, jeg samler, og mennesker har jo altid været troende. Vi har altid haft guder, vi har haft naturguder og stjerner og naturguder og alle mulige former for guder. Odin og Thor derudaf. Så vi mennesker har, og så når man læser bøger om hjerneforskere om hjernen, så tyder det på, at vi er ligesom hardwired til at have en Gud. Vi har brug for en eller anden form for Gud til at fornemme, hvad vi er som mennesker, eller hvorfor vi er på jorden. Og der har kristendommen, synes jeg, der er selvfølgelig mange andre religioner mange steder, men i hvert fald af de store religioner, så er det den, der samlet set skaber den bedste civilisation for flest mulige mennesker. Fordi den har nogle meget gode forklaringsmodeller på, hvad der er godt, og hvad der er dårligt, og hvad man skal passe på at gøre, og hvordan man egentlig kan leve. For den måde er det en manual til livet, ligesom islam har deres manual til livet, og jødedom har deres manual til livet, og andre religioner har det også, og kristendom også en manual til, hvad det gode liv er, og hvad man bør gøre som menneske for at få et godt liv, for at undgå alle de fælder, livet kan føre ind i. Og det synes jeg, og det er jo den model, forklaringsmodel, vores kultur er bygget på i langt højere grad, end de fleste er bevidste om. Ja. Der var sådan vi overvejede at have det noget med i bogen. Der er sådan en model, du kender den måske, som man ser 4 paraplyer, og den øverste paraply er Gud, og den næste paraply er mænd, og den tredje paraply er kvinder, og den sidste paraply er børn, i forhold til beskyttelse. Så Gud beskytter mand beskytter kvinden beskytter barnet, om man så må sige, ikke? Og der er noget, når man vender den op, er den ret sjov, fordi et barn har brug for en mor til at beskytte sig, især i starten selvfølgelig. Og kvinder har brug for mænd til at beskytte sig. Men hvad gør mænd? hvor går mænd hen og finder en ramme til dem? Ja. Nu nævnte du venner, som det er vigtigt, at mænd har venner til at finde sig selv og kunne definere, hvor man selv er, men vi har også fordel af, tror jeg, at have en tro på, okay, det er det, vi er, det er det, der er min opgave. Det er ikke kaos, det er min opgave, og den kan jeg leve op til, og hvis jeg laver opgaven godt, så bliver mit Gud glad for, hvad man skal sige, så det er moralsk rettesnor, fordi ellers kan livet meget nemt blive man kan lidt fare vild i, hvad der er godt og dårligt, for man kan altid argumentere sig ud af, hvorfor noget er godt. Man kan altid argumentere sig for, hvorfor det er faktisk meget godt at være lidt voldelig, eller at behandle folk dårligt, eller man kan blive egoistisk og ting. Så vi har brug for en ramme, alle sammen. Børn har brug for en tryg ramme, kvinder har brug for en tryg ramme, mænd har brug for en tryg ramme. Og det er i grunden kun religion eller en stærk stat, der kan gøre det for mænd på en eller anden måde. Ikke? Så jeg vil sige, det er at sætte sin lid til en stærk stat. Det er ikke hardcore. Der er i hvert fald nogle kejseren. Vi har i hvert fald haft nogle stater i historiens løb, som har forsøgt at gøre sig selv fuldstændig afhængig af Gud. Som det Sovjet, Kina, Maos Kina. De stater, der har virkelig forsøgt at skille sig af med. Jeg har selv været en vred ateist, ligesom du har været i fortiden, så troede og gik rundt og argumenterede med folk, hvorfor religion var kilden til det hele. Det var skidt, ikke? Men det du gør lige nu, det virker som du faktisk gør en meget god argument for du siger lige frem, mennesker er hardwired til at tro på en Gud, eller jeg vil omformulere det og sige, mennesker er hardwired til at tilbede noget. Og hvis vi ikke har et Gud, så tilbyder vi det et eller andet, men vi er grundlæggende religiøse i vores adfærd. Når du kigger bare på fodbold som fænomen,
det er totalt en erstatning for almindelig religion. Det er virkelig en meget hedensk religion, hvor man klæder sig ud i forskellige sådan tribal tøj og maler sit ansigt og går ud og simulerer en krig imellem to stammer. Det er sådan, du siger, der er 2 ting, jeg er jo enig i. Det er rigtigt, at nogle stater forsøger at fjerne Gud, og vi er hardwired til at tro eller tilbede noget. Det er også rigtigt. Ja. Det, jeg ser erstatter religion i dag, det er jo mere klimareligionen, og måske også feminisme. Altså, det er alle de der ideologier, som i grunden er en trosting, og de reagerer næsten på samme måde som så meget ekstremistisk troende mennesker, når man taler med klimaundergangstyper, ikke? Så jeg ser fodbold som noget andet. Jeg ser fodbold som et sted, hvor mænd kan finde tilbage deres jæger-samlerklaner og gå i krig med andre klaner. Jeg vil sige, at vi har flere religioner. Vi er meget sådan polyamorøse i vores religioner og vores kærlighed på forskellige guder. Ja. Så vi tilbyder mange, ligesom det romerske rige, der tilbyder man mange forskellige guder. Ja. Det var sådan det nye med kristendommen, og selvfølgelig jødedom havde det også, at man tilbød kun én gud. Man så værdien i monogami, når det kommer til religiøs forhold. Ja. Jeg går ud fra, at du er pro-monogami i parforhold også, Asger, eller kan du se sådan værdien i det, eller hvor er du? Altså, jeg er jo blevet meget mere borgerlig, end jeg har været. Der er en sjov ting med det. Jo ældre man bliver, jo mere bliver man det, som ens slægt og ens gener dikterer, man skal være. Og jeg kommer fra en relativt borgerlig slægt. Vi har været en lang militærhistorie i min familie. Og som ung var jeg så, hvor bruger min mor og far, og de venstreorienterede så radikalt, og så efterhånden er jeg blevet mere og mere konservativ og borgerlig. Det vil sige, at jeg har en splittelse, men som udgangspunkt er i grunden ret. Jeg kan ikke leve op til det selv, sådan set, i høj nok grad, men jeg i grunden er ret borgerlig i forhold til monogami. Jeg kan også sagtens se fordelen samfundsmæssigt ved ikke at skulle have abort, eller forbyde abort, for eksempel. Så som udgangspunkt er meget konservativ, men det fungerer bare ikke rigtig i virkeligheden, det vi lever i dag, fordi vi jo alle sammen bliver fristet af alle mulige ting, så er det men som samfund, og det er også et dilemma, men hvad der godt for samfundet. Hvilken værdi er det, man gerne vil promovere som samfund? Jeg tror, vi skal lægge det med abort til side, men... Er det godt for ens individ, ikke? Fordi man vil helst have, at samfundet er stærkt og monogamt, og vi har mange børn, men man synes også, at de andre damer er ret lækre rundt på gaden, ikke? Så vi har altså den der splittelse med, hvad der er rigtigt at gøre, hvad der er moralsk rigtigt at gøre, hvad man burde gøre, og hvad der er godt for samfundet at gøre, og hvad man så kommer til at gøre. Men... Så en grund til at bringe den på banen, det er, at så i kristendom, så er et monogamt forhold, et ægteskab mellem mand og kvinde, det er et billede af Guds forhold til menneskerne, og de er sammenkædet på en måde. Det skaber meget stabilitet at have et monogamt forhold. Det tror jeg, du kan se. Hvis man som mand er i stand til at se bort fra de lækre, smukke damer, der går rundt på Københavns Gade, især når det bliver varmt sommertid lige nu, og de cykler ned på deres smukke cykler med deres kjole på. Det hjælper en til at lægge al sin seksuelle energi fokuseret på sin kone. Fordi så lærer man at elske hende og skabe et forhold med hende, der blomstrer, og hun blomstrer på grund af det. Og så skaber man et trygt og kærligt hjem til sine børn, og børnene de får stabilitet i deres liv, og det kan gå videre ud i livet. Ja. Så på samme måde, jeg elskede faktisk din hierarki med Gud, mand og kvinder. I kristendom mener vi, at mænd og kvinder er fuldstændig sidestillet. Så vi er 100% lige. Mænd og kvinder ikke er mere eller mindre værd end hinanden. Men på samme tid er der en ansvarshierarki. Og man har, det vil kalde den præstelige opgave eller rolle i familien, og han tager ansvar for at beskytte og provide for kvinder og for børn i familien. Og det er noget, som hvis vi har et monogamt forhold med en Gud, og igen her, der Kristus, den kristne Gud, som jeg mener, så skaber det en fasthed, en uforanderlighed. Fordi når vi tilbyder mange forskellige ting, så er vi ikke selv stabile. Så bliver vi rykket rundt fra en ting til den anden til den næste. Og de fleste default, du siger klimaaktivisme, det kan jeg gå med på. Jeg tror, det er en tilbydelse af penge. Hvis jeg ser på moderne politik i dag, så handler det bare om, at alting bliver løst med mere penge. Lige så snart der er et problem, så vi skal bare kaste mere penge efter det. Hele klimaspørgsmålet bliver ofte reduceret også til penge igen, og hvor vi skal smide penge ind. Og der er bare den her
konsensus på tværs af alle partier om, at vi skal have vækst og uendelig meget sådan økonomisk vækst, hvor i virkeligheden, jeg kommer fra Sydafrika, det er et meget fattigere land, end det er Danmark, og jeg synes ikke, folk er nødvendigvis, her i Danmark taler vi verdens lykkeligste folk. I hvert fald har vi en meget høj forbrug af farmer og sådan forskellige mediciner for at ikke begå selvmord, fordi så jeg er ikke helt overbevist om den der. Og jeg tror, at der er i hvert fald en af de store guder, det er, at vi tilbyder Gud i mangel på en ægte Gud, som vi kan tilbyde i vores liv. Ja, klart. Jeg tror, en af de ting, som der er mange ting, det du siger, moderniteten og jagten på pengene og magten og jagten på luksus. Vi har altid haft som mennesker en jagt på luksus og mere tryghed. Men problemet er, at vi aldrig rigtig har fået det. Og nu har vi så muligheden for at have en masse tryghed. Og så er den kamp forsvundet, fordi vi har næsten alt, hvad vi vil have, og vi har en masse penge. Men vi har ikke fællesskabet. Vi har ikke familien. Vi har ikke troen. Vi har ikke meningen, om man så må sige. Og en af de kapitler, som jeg næsten er mest stolt af i min bog, det er det, hvor jeg taler om, hvordan vi er gået fra jeres samlersamfundet til moderniteten, og hvordan vi efterhånden i den proces har mistet mere og mere af det, der gjorde os mennesker, og vi kommer længere og længere, vi er blevet mere og mere fremmedgjorte for at være jeres samler. Fordi efter jeg har skrevet det kapitel, jeg brugte et år på at skrive det, efter jeg har skrevet det afsnit, den sektion, så læste jeg en belgisk undersøgelse, der lige præcis viser, at jo længere vi er fra jeres samlersamfundet, jo mere ulykkelige er vi. Både i forhold til kost, og i forhold til venskaber, i forhold til, hvordan mænd er sammen på, og i forhold til, at vi er sammen i grunden af et flokdyr, og egentlig er designet til at være i mindre fællesskaber. Fordi det er det, vi er designet til rent hjernemæssigt. Og nu har vi en verden, hvor vi bor i grå kasser, vi har biler, vi har venner på alle mulige steder, vi sidder og taler sammen på skærme. Vi kan ikke spise vores eget kød, vi kører det i fryseren, og vi har ikke nogen mænd, har meget få venner. Mm-hmm. Vi er så langt, som vi overhovedet kan være fra, også motionsmæssigt, jeg samler, går og er ude, og jo længere, jo mere moderne vi er, jo flere livsstilssygdomme får vi, fordi vi kun er designet til at være jeres samler og leve i små samfund. Ikke? Jeg ved ikke, hvor langt vi er designet til at være jeg har en helt anden teori, jeg tror ikke, hvis... Biologisk set i forhold til vores hjerne, så vi kan kun magte 150 i en klan, og vi er sådan i grunden klandyr. Altså det I mindre samfund, sådan det er meget naturligt. Jeg tror, Plato han kom med den idé, at en ideel bystyrelse, det er så mange mennesker, der kan samles på én gang, så hvis en mand taler, så kan alle høre ham. Og det lyder som en meget fornuftig målestok for en ideel størrelse af mennesker, der skal bo sammen. Jeg tror også, at vi har evnen til at organisere os i større enheder, i hierarkier. Jeg synes, vi har en tendens til at afskrive middelalderen, eller som vi kalder det på engelsk, the dark ages, eller mørkealderen. Jeg tror, det var faktisk ekstremt meget godt der, som vi har en tendens til at glorificere oplysningstiden. De der franskmænd, som så gik i gang med at slagte hinanden lige med det samme bagefter, og viste sig at være meget værre, end dem, de så havde hugget hovedet af. Jeg tror, og så er vi alligevel hoppet med på, at det var bare the thing, det var bare det mest alle tider. Jeg tror, det havde nogle relevante ting, de protesterede imod, men nu har jeg gået hen til ortodox kristendom, den østlige form for kristendommen, og vi har aldrig haft den sådan skift, den der store revolution imod en samfundsorden på den måde. Og det tror jeg, fordi at det var faktisk noget, der var gået galt her i Vesten. Og det var i virkeligheden der, og jeg ved ikke, om du nogensinde har kigget på det, fordi jeg tænker, når jeg møder folk som dig, du er en super intelligent mand, du har en meget klar idé, måske en bedre idé om Gud, om religions rolle i folks liv, end mange kristne har faktisk. Men du har faktisk svært med at tage det ind til hjertet, så det forbliver sådan ligesom en Jordan Petersonsk intellektuel opgave. Og min teori er, og det var noget, jeg selv oplevede, at jeg voksede op med en forståelse for kristendom, som var forskruet, som var blevet manipuleret og misbrugt til magtformål i mange hundrede år. Du voksede op i Sydafrika? Det er jeg. Er det katolicismen? Var du katolsk kristen så dernede? Nej, jeg var protestant. Du var protestant dernede, okay. Ja, min far var faktisk, han voksede op som katolsk, og han forladt den katolske kirke, romerske katolske kirke, og blev protestant. Så blev jeg kom til Danmark og blev ateist.
og var ateist i mange år. Og så, ja, det var også faktisk mit parforhold, der gik i stykker, og det kastede mig ud i sådan en åndelig syn. Og først var det alt andet end kristendommen. Det var buddhisme, hinduisme, yoga, alt muligt andet. Jeg har været den regionale kontakt for Burning Man i Danmark, så var meget involveret i alt det der meget åndelige miljøer i en periode. Men så kom jeg tilbage og landede i ortodox kristendom. Hvad er definitionen, det kan man ikke sige kort? Altså, hvad er ortodox kristendom i den forstand? Jeg kan ikke, hvad er forskellen mellem katolicisme og ortodox kristendom? Er det, altså, eller? Ja, så som ortodox kristen, så vil jeg kun sige, at den form for kristendom, der ikke har ændret sig siden Kristus grundlagde kristendom ved pinsen i virkeligheden, var det der, hvor Helligånden bliver givet. Det var den kirke, der blev grundlagt der. Den romerske katolske kirke har haft en pave, og den skilte sig af fra ortodox kristendom i omkring år 1000. Det var 1054. Der var det sådan, at... Er det de der møder ved Nicea, og de der store kirkemøder, man talte om, eller? Så det var efter de 7 store konciler, hvor Nicea var den første store kirkekoncil. Det skete i 325. Så det her er 1000 år kristendom, hvor øst og vest havde begyndt at sådan glide lidt væk fra hinanden, men hele tiden var den romerske pave, han var en blandt flere patriarker. Så alle de store byer, Alexandria, Jerusalem, Antioch, de havde alle sammen en patriark, og de sad rundt med et bord, og kirkekoncilet gik ud på, at de skal blive enige om, hvad kirkens doktrine var, og det, igennem mange år havde de fortolket, hvordan man skal forstå, hvad det var, Kristus egentlig havde gjort og sagt. Og så der i 1054, så besluttede paven i Rom, under pres fra faktisk de frankiske kejser, så det var politisk pres, han var meget svag, afhængig af magten fra Tyskland, så besluttede han sig for, nej, jeg er den enevældige herre over hele den kristne kirke i hele verden. Det vil den østlige patriark ikke gå med på, og så skilles kirken af. Så har vi nu haft 1000 år, hvor den romerske katolske kirke har haft en mand, i stedet for, i min perspektiv, kirken bliver grundlagt af Kristus, med Kristus som hoved for kirken. Men i den romerske katolske kirke har vi så en pave i stedet for som hoved for kirken, og han kan selv fortolke Bibelen, og selv fortolke, hvad det var, vi skal gøre, og hvordan vi skal leve, og det bliver totalt forskruet. Vi ved alle sammen, nu skal man pludselig betale penge for at købe aflad for sine sønner. Så sker det i 1600-tallet, at Luther kommer, og så gør oprør imod det her. Og så for os, protestantisme er bare det æg, som den romerske katolske kirke har lagt som høne. Og ortodox er et oprindelige kristne tro. Jeg kommer til at tænke på Mel Gibson. Han er også ortodox kristen. Hvem? Mel Gibson, Hollywood. Jeg tror, han er på vej over. Han har lige besøgt et sted, der hedder Mount Athos. Så han har været romersk katolsk, men han har udtalt sig meget kritisk omkring den romersk katolske kirke og sagt, hvis det her, som vi tror på, så er ikke romersk katolsk mere, og så han begynder at besøge rigtig meget den ortodox kirke. Jeg tror ikke, han er konverteret nu. Men der er en hård skillelinje for os ortodokser. Jeg må ikke gå og tage med hos en romersk katolsk kirke. Romerske katolikker, de vil rigtig gerne have os. De kalder os deres brødre, men vi er sådan lidt der. Nej, tak. I holder fast på de gamle dyder. Det er jo klart, de vil gerne modernisere jer, og de må godt komme med og mere inkluderende, om man så vil sige på godt. Det skal være tolerance og inklusion, og vi skal alle sammen vi er alle sammen ind i Kristus, så det er bare smukt det hele, og peace out. Er der ortodoxe kirker på Fyn? Det er, det er det. Okay. På den lille ø, der hedder Bog, som er 20 minutter sejlads fra Assens, der er det faktisk en lille ortodox kloster med en enkelt russisk nonne, der bor der. Det er faktisk min families hjemmenighed, hvor vi går i kirke. Og så er der også en kirke i Odense, som vi også bruger tit, fordi det ikke presser hver weekend på Bog. Så ja, der er det. Nå, der fik jeg lige min historie. Spændende. Jeg er ikke klar over den skelning for alvor. Den har ikke sådan tænkt særlig meget over. Det er meget sjovt, at det er simpelthen grund ikke bare. Ja. Og det vil sige, at ortodoxe har stadigvæk Kristus som overhoved, og så har de nogle andre patriarker, som ligesom er mere praktisk orienteret. Eller som de har patriarker, men de fylder meget mindre, fordi de kan ikke definere, hvad vi skal tro på. Så i stedet for har vi en række hellige. Og de hellige, der mennesker, som den mest fælles som karakteristik blandt dem er ekstrem ydmyghed, men at de har levet helt sindssygt liv.
som har betydet utrolig meget og rørt ofte mange menneskers liv. Og der har som regel også været ekstremt mange mirakler forbundet med deres liv. Ting, der simpelthen ikke kan benægtes, som er sket, som virker overnaturlige. Og det er dem, som vi i meget højere grad ser til. En hellig kan aldrig modsige de hellige, der har været for ham. Hvis han modsiger noget, der har været for ham, selvfølgelig kan de lave fejl, de er også mennesker. Men vi mener simpelthen, så i den doktrinære del af ortodox kristendom, så har vi noget, som du måske vil have endnu sværere med, men det er, at mennesket ikke kun ser frem til forening med Gud efter de er død, men vi kan faktisk opleve det i højere grad i det her liv. Og så vi har en meget mere embodied, kropslig kristendom. Meget af vestlig kristendom, det handler om at sidde i en bænk, og så har en person, der giver en foredrag, hvor man lytter. Vi står op i vores gudstjenester, vi bukker os, vi laver fuld prostrationer ned på jorden, og vi faster alle sammen i mange dage, og har en meget mere sådan striks askese, man kan kalde det. Så man dyrker sin religion, det fylder meget af sit liv, og man bærer et kors i virkeligheden, som en del af sin religion, fordi det er det, der gør, at man kan blive forenet med Gud, opleve den her forening, og man får glæde af det. Og det er svært, det er hårdt, det koster noget for en. Det er fordi, der er en værdi i religion, fordi det giver en noget styrke og noget støtte, hvad det gør, men der er så skal der også være en pris jo, og det er jo det, som måske især protestanter har glemt, ikke? Altså hvor alt er frit og gratis, og man kan da konvertere på dødslejr, og så kan man blive tilgivet sine synder, hvis man bare, så på den måde er det sådan en meget, meget moderne og letkøbt religion, vi har udviklet. Det er totalt perfekt værktøj til at manipulere ud og udnytte folk. Fordi de går fredag, så går de i byen, og lørdag går de i byen og drikker en masse øl og hygger sig og har det sjovt og knaller rundt og hvad det nu er. Så søndag, så kan de stadig gå i kirker og sådan korsets tegn, Gud være med i alle sammen, og så er det bare, og de bør ikke gøre noget og tænke så meget over dit liv eller noget i den stil, fordi det hele er bare dejligt og rart og det er så tydeligt, hvordan kristendommen er blevet en værktøj for den danske stat, for den her feministisk stat, til at manipulere med folk. Og det synes jeg ikke. Man kan jo sådan sige, at fraværet af religion gør, at moral og dyder og den slags ting og principper, hvad der er helligt, er forsvundet. Men det tror jeg, det er mere det fravær af en mere ortodox religion. Hvis du undertrykker kristendom, så bliver det stærkere. Folk bliver mere troende, hvis du undertrykker dem. Den her idé med, at transpersoner kan begå selvmord, fordi de bliver undertrykt, det er totalt rubbish. Hvis man undertrykker folk, som tror på sandheden, så bliver de faktisk gjort stærkere, fordi sandheden sætter en fri, og man bliver mere klar på sandheden, når man bliver undertrykt for det. Så det man har gjort, er, at man kupper kristendommen, man overtager det, og så står man for den officielle kristendom. Og Mette Frederiksen siger selv, Gud må vige for demokratiet. Hun siger, at vi skal åndeligt opryste, men så afskaffer hun stor bededag, for at vi skal have mere penge til at sende ned til Ukraine for at gå i krig for. Det er ikke en åndelig oprustning, det er, at man, hvis man læser teologi i Danmark, bliver man undervist i tvivl på Guds eksistens. Ja. Der er ingen tvivl. Jeg tror ikke, det er noget med undertryk, men man har jo efterhånden, altså siden Luther, og så især efter Nietzsche slog Gud ihjel, så har man jo udvandet den protestantiske kristendom mere og mere til det i praksis ikke findes og ikke betyder noget. Og hvis du ser præster i dag, handler om at tolerere alt og byde alt indenfor, og byde alt velkommen og bare være søde og rare. Der er jo ingen... Det betyder selv noget. Jeg vil se, at den har en sammenhængskraft i samfundet. Man har sin dåb, man har sin bryllup, man har den udfylder den rolle der. Men det er så uddannet, som du siger. Der er traditioner tilbage, som fastholder det, og det er godt. Jeg har jo selv igen været radikal, så jeg har ikke troet på traditioner, der var yngre. Men traditioner er jo netop vigtige, fordi det er det, der holder fast i ens kultur, og ens slægt, og ens vaner, og ens livscyklus, og ting og sager, ikke? Og det er jo godt, og det skal vi have mere af, sådan set. Altså på den måde vil det være. Ja. Vi har brug for noget, der samler os i en... Så vi har jo brug for en Gud, eller i hvert fald en religiøs... Det er meget interessant, Asger. Må jeg udfordre dig en lille smule? Fordi du siger, at Gud er nok en illusion. Men en illusion...
det er noget, så lige så snart du prøver at læne hen imod det og stole på den, så fordufter den. Men her har vi noget, som du siger, en illusion, men jo mere man læner sig op af det, jo mere man stoler på det, jo mere man sætter sin lid til det, jo mere styrke får man, jo mere klarhed får man, jo mere fundament får man. Kan man virkelig sætte sin lid til en illusion, og så giver det fundament som materialist? Du tror på noget, så illusioner er faktisk, at det kan være ikke kun grundlag for et enkelt liv, men nu materialist, dit ord. Jeg har ikke kaldt mig materialist. Jeg tror, jeg vil snarere kalde mig biologist, om så må sige. Og vi lever i en verden, hvor jeg synes, det er ret tydeligt, at selvillusioner er ret stærke. Nu taler jeg til feminister tidligere. Deres billede af, at kvinder er undertrykt i Danmark, er en illusion, der er meget, meget stærk for dem. De lever i en verden, hvor kvinder i grunden lever i et Handmaid's Tale-univers, hvor de er patriarkale slaver, ikke? Og det er jo fuldstændig vanvittigt, fordi Danmark er jo det mest feminiserede samfund nogensinde i verdenshistorien, der har eksisteret. Og stadigvæk tror de, at kvinder er slavegjorte her. Det er jo decideret vanvittigt. Men det bliver mere og mere sandt faktisk, jo mere de tror på det, vil jeg sige. Jeg vil sige, at kvinder bliver behandlet dårligere og dårligere. De lever i en verden, hvor de er slavegjorte, og du se det du møder dem på Facebook jævnligt, hvor de er fuldstændig sikre på, at de bliver holdt i kæder af mænd og patriarkater, ikke? Så ja, man kan sagtens have en selvbildillusion, og jeg mener, der er ikke noget galt med det, eller der er ikke noget nødvendigvis galt i hans selvbildillusion, som hjælper en meget. Og jeg siger også selv, jeg vil ønske, at jeg kunne tro på det. Min hjerne er ikke givet sådan, så jeg prøver ikke rigtigt. Men det er klart, jo ældre jeg bliver, jo tættere jeg kommer på dødslejet, jo mere fristende kan det være at tro på noget, ikke? Ja. Og det kan man sagtens. Hjernen er utrolig god til at bilde sig selv noget ind og købe det, når vi mange ting, vi læser og ser, når man taler om bias og den slags ting. Når man ser noget, så fortolker man det ofte på en måde, der bekræfter ens verdenssyn. Mm-hmm. Og hvis det er gode værdier, som dem du har langt hen ad vejen, og som man kan have, så er det jo super godt. Og hvis det er farlige værdier, så er det ikke så godt. Og man kan ikke lave et princip om, at der er noget, der er bedre end andet, om man sige, fordi de kan virke rigtigt for personer selv. Altså. Ja. Måske jeg kan prøve at se, om jeg kan hjælpe med at se, om det er en mulig udvej af den paradoks med, at du aktivt vælger at leve i en, hvad du selv mener, en illusion. Fordi jeg tror i Vesten, og jeg vil egentlig gerne kæde det tilbage til det, jeg sagde med den store skisme og den romersk-katolske kirke, som skabte et hoved på jorden og adskilte sig fra kroppen, som var alle de andre patriarker. Jeg synes, at vi i Vesten, jeg tror, du vil være enige om, vi har for meget fokus på det abstrakte, på det intellektuelle, på teorier, og meget lidt, og også for meget op i vores hoveder, og for lidt ned i kroppen. Så jeg tror også, at vi har en tendens til at identificere os alt for meget af vores tanker. Og vores tanker er ofte løsrevet fra virkeligheden. Vi har meget overanalysering i gang, vi er meget intellektualiseret, vi er meget trænet. Jeg har læst statskundskab, jeg har været i radikale venstre, jeg har diskuteret utrolig meget Foucault og alt muligt andre af de her postmodernistiske teorier. Så jeg har en masse tanker omkring Gud. Og det er faktisk den største barriere, fordi tro er ikke nødvendigvis en tanke. Tro er i høj grad en handling. Tro er ikke en tanke, den er en handling. Så når man handler, når du siger, at jeg vælger at leve i den her tro, så er det faktisk tro, vil jeg sige. Og når man giver kroppen lidt mere lov til at følge med i det, der virker, det var i hvert fald min oplevelse, fordi jeg havde præcis det samme som dig. Jeg gik hen til kirke og sagde til folk, hey, jeg vil gerne egentlig tro på det her. Jeg kan se, at det fungerer rigtig godt for jer, men jeg kan ikke, fordi jeg har trænet i alt det her ting. Jeg har forstået for meget, jeg har set for meget, jeg har fået en stor overblik. Nu er jeg en videnskabelig mand, og derfor kan jeg ikke. Så det var først, men jeg gjorde lige præcis det, som du siger også. Jeg havde hørt Jordan Peterson, og så sagde jeg, okay, men jeg vælger at leve, som om Gud eksisterer i en periode. Og jeg tror også, det er også med traditioner og med den ramme. Og jeg tror, vi har et behov for at gøre ting. Vi er jo fysiske mennesker også i høj grad, ikke? Og tanker er jo imaginære, men det man gør, det man er sammen med sin familie, det man slagter et får, det man passer sit hus, det man lever og ser sæsonerne komme og gå, det er jo det, livet er på en eller anden måde. Og jo mere man kan gøre det,
jo bedre er det grundlæggende set, fordi vores tanker og vi skal det ene, og stress og abstrakte diskussioner er ikke nødvendigvis det, der gør en lykkelig. Altså det er jo i grund det levede liv i hverdagen, der gør en nok, tror jeg, er mest tilfreds at se naturen, især naturen og med sin familie og få mad på bordet og ting og sager. Det er jo det, der giver ens liv værdi, sådan set. Ja. Og så er vi blevet alt for kloge og alt for og vores verden, hvor vi lever i en verden, hvor der er så meget overflod af alting, så vi behøver ikke gøre noget. Og det jævnfører mine drenge, der var inde i byen. De behøver ikke hjælp derhjemme. Vi får heller ikke børn, fordi vi behøver ikke børnene til at passe os, når vi bliver gamle. Vi behøver ikke have dem til at hjælpe os med at hente kul, eller lave mad, eller sanke branden, eller gøre noget som helst. Vi har rigtig ikke behov for særlig meget fysisk efterhånden. Vi har alle sammen vores lille iPads, og alt virtuelt og underholdning foregår op i hovedet, og vi bliver mere og mere fremmedgjort for vores egen krop. Vi bliver mere og mere overvægtige og syge og dårlig motorik, og folk har mindre og mindre sex på godt og ondt, for det er ikke nødvendigvis kun dårligt. Men på den måde er vores verden. Helt klart vil jeg sige. Jeg synes, folk skal have meget mere sex. Bare inden for ægteskab, mener jeg. Ja, præcis. Så det er jo noget sex er godt, og noget sex er mindre godt nødvendigvis, ikke? Så det sjove er, at selv folk uden ægteskab får meget mindre sex. Altså, det er dem, der er gifte, faktisk får langt mere, end dem, der er ugift. Men jeg synes, det er super skarpt på alle problemerne, men hvor kommer løsningen fra så? Og det var egentlig det, som jeg tænkte, vi skal prøve at slutte af med. Vi har lidt tid igen, men hvad er vejen ud af det her fra et biologs perspektiv, Asger? Fordi tydeligvis, det er nærmest som om, jo klogere vi bliver på problemet, jo mere sidder vi fast i den. Fordi vi bliver ved med at så få mere og mere information, og måske også viden, men for mig, visdom, det er den, der mangler. Vi har rigtig, rigtig meget viden, men ikke noget visdom. Ja, og folk har, de nye generationer har ikke noget, al den viden, de har på internettet, den er ikke forankret i et levet liv, eller en historisk forståelse, eller en religiøs forståelse. Det er et stort problem med AI. De har en masse viden om alt muligt, men de kan slet ikke skabe et samlet billede af, hvad verden er, hvad de skal bruge den information til. Jeg har i grunden er lidt et paradoks også her, fordi jeg er både sådan generelt ret letsindet og optimistisk på nogle måder, og jeg sådan griner meget og sådan helt overordnet, og ser mange. Men samtidig mener jeg også, at vi er på vej et helt galt sted hen, og jeg har sådan mange af de problemer, vi ser på. Og jeg taler både islam, og jeg taler om modernitet, jeg taler om feminisme, jeg taler om det faldende, altså børnefødsler, som i høj grad er en konsekvens af overflod om modernisme og postmodernisme og det moderne samfund. Mm-hmm. Og den ene løsning til det er et ragnarok af en art, kan man sige, en eller anden form for kæmpe reset af, hvis fiat-økonomien, altså pengeøkonomien falder sammen, og Putin angriber, eller hvad ved jeg, eller forskellige former for betydeligt store katastrofer, hvor det lige pludselig bliver meget, meget attraktivt at bo på Fyn og have 50 får. Ja. Eller måske Sibirien endnu mere. I den verden, og plante nogle blåbærbuske og æbletræer og ting der. Og fordi så vil man automatisk styrke lokalsamfund, familier, netværk, venskab, praktiske opgaver, den slags ting, som i grunden er det, der gør et godt liv. Det er så den negative version af hvordan vi løser problemerne. Ja. Den anden er selvfølgelig, at vi går den retning ved politiske ting. Altså, det er at gøre staten mindre, så man skal, jo mindre stat bliver for eksempel, jo mere bliver vi nødt til at have sociale netværk, der kan hjælpe os. Og det er sådan en kontrolleret katastrofe, om man siger, ikke? Hvis man halverede staten, så skulle folk bruge deres familier til støtte og hjælp. Og så finder man, Gud, jeg bliver nødt til at have en familie, for hvis jeg bliver syg, så skal jeg have nogen til at hjælpe mig. Staten kan ikke hjælpe mig mere. Så det er det, der var efterhånden er gået meget ind for, at staten skal barberes meget ned i størrelse, for vi bliver nødt til at overlade mere med ansvar til familierne og til netværket og de lokale miljøer, som jo er, og vi ved, at vi kan måle på, når man måler på livslykke, så ved man også, at det er de små landsbyer, hvor der er et fælleshus, og hvor der er bridgeaftener eller bankoaftener, at man har højst livskvalitet.
Absolut. Men det er samtidig politisk set, ved jeg, nu har jeg været på Christiansborg meget, hele decentraliseringen, vi taler om, og anti-urbaniseringen, er enormt svært at styre, fordi selvom man flytter uddannelser ind på landet, og selvom man gør alt muligt og sætter penge fra Gentofte fra København til omegnskommunerne, så er det enormt svært at undgå den affolkning, der er på nogle af de områder, hvor der egentlig er sådan set som udgangspunkt er bedst at leve. Ja. Og det er især også kvinder, som så flytter til staten. Hvis der er lige et deleprogrammet, Landmand søger kærlighed, og tænker sig, at det er jo ofte mænd, der bliver på landet, og kvinder, der søger ind til byen for at få en uddannelse. Og så er vi så tilbage til feminisme, at vi har nok uddannet alt for mange mennesker, og måske især alt for mange kvinder, som så ender i byerne, og så skal de have job i alle mulige organisationer, Oxfam og Danner og hvad ved jeg, og så tjener de deres egne penge, og så er mænd lige pludselig ikke så interessant, fordi de tjener deres egne penge, og de kan gå på caféer, og de kan have deres egen lille bil, og så bliver mænd overflødige, og så har vi det problem, at vi ikke får nok børn, eller ikke der er nok familier. Og igen, så har vi så det kontrollerede tab, hvor staten skal være markant mindre, vi skal uddanne færre, især kvinder. Det lyder enormt hårdt, når jeg siger det, man kan blive sur på mig, det er ikke fordi kvinder må uddanne sig, men antallet er nok for stort i forhold til, hvad der er godt for samfundet. Jeg synes sådan set, at jeg går ind for, at folk har lige adgang til muligheder, men helt klart, der er en tendens til at presse kvinder. Min kone, hun går hjem og passer vores børn, og der er hun så lykkelig over, og hun kender mange andre mødre, som har det præcis samme med os. Og der er ekstremt mange kvinder, man møder, det bliver 35-40 år gammel, og pludselig opdager jeg var bare for så meget mere lykke i livet, hvis jeg havde giftet mig med en god mand, fået en familie og passet børn, og haft en familie i stedet for den. Nu har de brugt det første sådan halvdelen af deres liv på at konkurrere med mænd på arbejdspladsen, og nu vil de pludselig skabe en familie, og så prøver de, og så møder de nogle mænd, der bare vil udnytte dem seksuelt, selvfølgelig gør de det, og så bliver de bitter og sur, og så bliver de feminister, og så det hele går virkelig i kage. Alle de får et barn, forholdet går i stykker, det går helt af helvede til med det, og så har man skabt den næste generation til at være endnu værre. Det som har din hustru altid været hjemmegående, var det vil sige, altså traditional tradwife, som man kalder det? Nej, det har hun, vi bør heller ikke bruge sådan et begreb som tradwife, men nej, hun har faktisk læst gender studies på universitetet, og har boet i Kenya, og har arbejdet og boet i Berlin, og sådan, vi har begge haft en meget farverig liv. Men forskellen var, at vi faktisk begge to blev kristne. Vi mødte, før vi blev kristne, så det var noget, der skete for os sammen. Jeg vil lige gå tilbage til din sådan analyse på problemet, og hvad du ser som løsning. Vil du tale om sådan, det med, at vi ikke har behov for at lave fysisk arbejde mere, vi har ikke behov for, at børn skal alle det ting. Så når du siger behov, så tror jeg, at det er fordi, du er meget fokuseret på nu er jeg glad for, at du ikke kalder dig selv materialist, fordi jeg synes, materialisme er en meget, meget ærgerlig udgangspunkt, fordi der er en materiel virkelighed, den er selvfølgelig vigtig i vores liv, men vi er obsessed med og fuldstændig fikseret på den materielle virkelighed, og i Danmark, det er næsten aldrig set, at man har et samfund i verdenshistorien, som er så velhavende materielt. Vi har ekstremt materiel velstand, eller abundance, ikke? Og overflod. Men åndeligt har jeg sjældent i mit liv, tror jeg, at det har været et samfund, der er så fattigt, som det er lige nu. Så vi har ekstremt meget behov for at gøre alle mulige ting, men vi ved ikke, hvad det er, fordi vi er ikke engang bevidst om vores åndelige fattighed, fordi vi dulmer det hele tiden med bare at kigge på de her Netflix-skærme og hvad det nu er, og vi ignorerer den smerte, vi har i hjertet som mennesker, fordi vi er hele tiden i gang med at prøve at bare distrahere os selv med et eller andet ny fix, fordi et samfund serverer os, og faktisk prøve at skabe en hel struktur for os, for at bare lige præcis gøre det hele tiden. Så hvis vi skal finde en løsning på det her, så tror jeg for det første har vi brug for at overhovedet blive bevidst om problemet, og være klar over, at vi har en kæmpe åndelig problem, en fattigdom, et hul i vores hjerte, alle sammen, og vi bliver nødt til at begynde at tænke på det meget seriøst, og nogle gange kommer det måske til at også gå på bekostning af den materielle velstand også, at vi skal tænke på det, og det tror jeg også, det skal være nogle samtaler omkring, men i det hele taget, som jeg ser det som kristen, så ser det her virkelig som en kamp imellem de gode og de onde. Så når jeg læser din Facebook-opslag, hvor du går i dialog med de her feminister, så tænker jeg, wow, du er godt nok tålmodig, men jeg synes også, at nogle gange kan det virke bare lidt naivt,
fordi det virker som om, du faktisk tror på, at de her mennesker vil det rationelle, vil det gode, vil det fælles bedste for alle. Hvor for mig, det er ikke fordi, jeg tror, at menneskene er under en feminist. Jeg kan sagtens sidde ned med en feminist og have en meget, meget hjertelig, kærlig samtale med hende. Men den ideologi, som har overtaget de her mennesker, som styrer deres handlinger, som styrer deres udtalelser, det er faktisk noget, som i virkeligheden ikke kun vil sådan underminere eller sådan svække. Den har faktisk lyst til at destruere vores samfund. Den er faktisk i gang med at slå os ihjel, at udradere os. Og det bliver, jeg ved ikke om det bliver muslimer, eller det bliver sådan vores egen selvhed, eller hvad det nu bliver. Men vi er i gang med at smadre vores samfund. Og der er en kraft, som er virkelig skræmmende på mange måder. Og vi har brug for at blive bevidst om det. Og måden, hele vores samfund er bygget på. Jeg har lige for nylig postet et billede af et dansk pas, og den har et billede af Jellingstenen på, med Kristus korsfæstet på Jellingstenen. Og det var det, der grundlagde den danske folk. Det var i år 965. Det var faktisk et ortodox kristens billede, det der. Det kong Harald, han var ortodox kristen. Det var før den her skisme mellem den vestlige og østlige kirke. Vi skal tilbage til den kristendom, hvis vi skal overhovedet finde rødderne på samfundet igen, og stabilitet i den her samfund igen. Styrke. Der er brug for den der styrke, kraft, at mænd kan finde en bakker, som de tør at stå på og dø for. Fordi de her muslimer, de tror på, hvad de tror på. Og de kommer, og de vil gerne smadre folk, som står i deres vej. Og hvis vi ikke har en tilsvarende styrke, så bliver vi smadret. Ja, der er ingen tvivl om, at feminisme og den bevægelse er ved at ødelægge vores samfund og vores land og den vestlige civilisation helt generelt ubetinget. Og det er den vej, vi går ubetinget. Eva Selsing begyndte også at tale om det, og Eva hvad hedder hun, Julie Grove og andre typer. Helt enig. Ja. Grunden til, at jeg taler pænt selv til feminister, er, tror jeg, at der er ofte, der er både den person, man taler med på Facebook, som i feministers tilfælde er hysteriske og bindegale, men der er også nogen, der lytter med, og de er jo mere interessante, for der er jo, hver gang man taler med en feminist, er der jo 10 eller 20 eller 30 eller 40 almindelige mennesker, der lytter med og kan se, hvor åndssvage de er. Ja. Så det er det, jeg tror, der er min strategi. Og det er rigtigt, at dilemmaet er med feminisme, fordi man kan ikke argumentere sig frem til, hvad man mener. Man kan ikke få dem til at sætte grænser for deres egen ideologi. De vil bare tage mere og mere magt, indtil de ender i en sky af støv, og det hele falder sammen. Ja. Man bliver nødt til, som mand og som samfund, til at sætte foden ned og sige, her er grænsen. Ligesom i et ægteskab. Det er grundet det samme på samfundet. Altså mand-kvinde-diskursen i ægteskabet, hvor mændene har tendens til at falde sammen og ikke til lederskab. Det er præcis det samme, der sker i samfundet. Bortset fra, at vi i samfundet ikke kan blive skilt. så vi er pinedød forbundet i et ægteskab med kvinderne. Vi ser det også politisk set, at højrefløjen bliver mere og mere maskulin, og venstrefløjen mere og mere feminin. Og der er større også vi har brug for at finde ud af det sammen. Ja, og så vi bliver nødt til som mænd at finde sammen og sætte foden ned og sige, her er grænserne, og her det er. Hvordan vi gør det i praksis, synes jeg er enormt svært at finde ud af, for der er stadig mange, både mænd og kvinder, der slet ikke forstår, hvor vi er på vej hen, i forhold til civilisationstab, og i forhold til både islam, i forhold til vores egen tro, og i forhold til det kan hedonisme og ting, hvor det hele falder sammen, og den manglende børnefødsler i forhold til den demografiske udvikling, at vi i Sydkorea er det jo nede på, i Spanien er det på et barn per kvinde, eller sådan noget, ikke? Der går over en generation, så er de halveret, ikke? Altså, det går stærkt lige pludselig, ikke? Det går meget stærkt. Prøv at se, hvad det sker i Kina lige nu. Ja. Asger, det har været en super interessant og god samtale med nogle gode perspektiver. Jeg synes, det er meget mere produktiv, end at prøve at snakke med nogle af de andre personer, du taler med online. Så ja, tak for det. Vi havde en ting, vi stadig gerne må snakke med, og det kan vi måske gøre en anden gang. Og det var, du spurgte om, nu bor jeg på en gammel gård, hvor jeg slagter for, og har et gammelt hus, som jeg skal reparere på. Og har mandekurser. Og har mandekurser også. Det vil jeg meget gerne høre om. Jeg har selv haft nogle tanker om at lave noget tilsvarende, eller forsøg. Vi har ikke lige haft rammerne og økonomien og muligheden til det, men det er noget af løsningen. Jeg kunne godt tænke mig, at man lavede noget, hvor man hiver drenge fra folkeskolen ud sådan nogle steder.
i forskellige uger, som man havde, som man fik dem ud fra normstormerne, og for de feministiske pædagoger fik dem ud i naturen. Det vil være en meget modig skoleleder, der vil sende en flok af deres børn til dig og mig. Men måske er det sådan en skole et eller andet sted, jeg ved det ikke. Men de vil i hvert fald stå for noget politisk, til meget ekstremt venstreorienteret, sådan overseksualiseret ting, bliver de sendt hele tiden. Det synes jeg er for sindssygt, men desværre. Men ja, helt klart, og jeg tror at faktisk, det findes. Og jeg er i gang med, mine børn er i en lokal skole her i landsbyen, og jeg gør hvad jeg kan for, at jeg er i skolebestyrelsen. Man fornemmer, synes jeg, at folk er mere bevidste over, at drenge lider, og vi skal gøre noget ved maskulinitet. Den er klart mere stigende, synes jeg, også i mainstream-medierne, fordi tallene er så horrible. Ja, men for nu, så er det i virkeligheden bare private kurser, og vi bruger ikke meget tid til at snakke om, hvad betyder det at være en mand, og hvordan har du det med din far, og alt de der ting. Det vi gør er faktisk, vi fokuserer bare på mandefærdigheder, ligesom du faktisk startede ud med at sige, det synes jeg var en fantastisk udgangspunkt, at mænd står skulder ved skulder ved hinanden, og lærer noget, og gør noget nyttigt og værdifuldt. Kvinder har det rigtig godt med at være face-to-face og åbne deres hjerte og tale, og det skal de gøre, det er fantastisk godt. Vi mænd, vi bonder med at gøre noget og lære noget sammen. Det vi gør, og så bagefter sidder vi rundt om bordet og snakker om ting. Vi har sådan det vi kalder en kristen fundament for vores arbejde, og det betyder, at vi har morgenbøn og aftenbøn, men resten af tiden, så er vi i gang med at lære praktiske færdigheder for at overleve, for at bygge noget, for at reparere ting, og sådan nogle ting. Og det er en god måde at bruge sine hænder på. Skønt. Ja. Godt. Men tak for det, og muligheden for at nævne det også. Hvis jeg kommer forbi på Fyn, så kigger jeg ind til dig, hvis... Du vil være så velkommen, hvis du har muligheden for at komme forbi på Fyn. Jeg kan også lige sende linket til vores sommerlejr nede i videoen her, for folk, der lytter måske. Hvis du kan nå det ud til en sommergathering, det tænker jeg godt, det vil være fedt at have dig forbi, og vi kan sikkert få en masse godt ud af det også. Det er det. Godt. Tak, Asger. Det var tæt. Ja, goddag.